Nej, det skal jeg ikke. Det var dumt. Jeg skal bare rejse den op. Nå, Tom, jeg løber ud og spotter nogen for dig her. Okay, jeg kan se en gut. 345. Jeg når lige at sætte en mærke. Derovre. Nå. Faktisk der, hvor mit oprindelige mærke sad. Jeg tror, det var ham, der skød dig, fordi jeg... Hvad hedder det? Jeg kunne høre suppressed shots derovre fra. Ja, det var det. Ja, jeg kan se ham nu, tror jeg. Ja. Nok. Det er så fint det der, nu kommer cirklen, så løb. Ah, shit. Ja, men jeg tager skud et eller andet sted fra.